Japan har beef internt, jo. Sengoku de der er borgerkrigens tid, og de går til den serie til, at krigsherre med store herre kæmper om land og magt. Den almindelige borger gør bare sådan, der bliver sagt. Man bukker dybt tål i sin plads, så sine kvaler. Er der noget at diskutere, bliver det stået ned og taler. Spillets regler, de skal føle sig eller knum ryger af, men enkelte flygter og lever trukket tilbage i de skovklædte bjerge i Ika-præfekturet. Det er en trussel mod den herskende klasse, og de har luret, at hvis de skal overleve, må de blive i skyggen og bruge fang, tricks, røgslør og kniv i ryggen. Taiko Nakamura sidder gemt i en hytte med de 10 af klanens børn, han er sat til at beskytte. Da fjenderne stormede landsbyen, blev han betroet dette ærefulde værv at sætte klanens overhovedet sammen med Usli, han nu har fået råd de sovende børn og guider nu på Nakas kriger lige til døren. Nakamura møder døden, hans mod er ukuligt, fast besluttet på at tage så mange med sig som muligt. Han får fældet 16 samuraier, før han falder for nummer 17 og hører skrin, da det jammerende hytten. Han har svigtet sine missioner, mens ruinen brænder ned, lover han sin sjæl i bytte for hævn og retfærdighed. Lynet rammer i det samme, mens han sprætter maven op, og skal man tro historien, så forlader ånden hans krop og søger hævnen, inden natten er forbi. Finder vagterne forræden, når det er 10 svært at spide hans lig, og lige siden har det hævet sig på egen. At Nakamuras ånden er på spil, når det trækker op til regn. Hans sjæl vandrer vildeløst omkring, og pludselig slår den ned med lynet, elevene som døde ting, for at straffe dem, der ikke skulle have rent mel i posen, når børn lider ned og der uler i mosen. Til evig tid hæver han på ensomme togter. Taiko Nakamura har færdigheden til vogter.